Er det din der? Ja. Hvor har du den fra? Højskolens historielærer. Da han døde, så efterlod han mig sin våbensamling. Jeg skal have den her med mig. Og skal jeg have Albertas ting? Selvfølgelig. Jeg skal forbi. Du er meget smuk, Rose. Du skal flytte dig nu. Sten. De vil næsten ikke stoppe blødningen. 38 sten. Jeg har hørt. Du var lidt vild, Rose. Det var selvforsvar. Hvorfor er det så svært at tro på det? Det er ikke svært at tro på det, men det handler om alt muligt andet. Du har begået vold. Hvis Bak vælger at anmelde, så må jeg suspendere dig. Okay, så du vil fyre mig? Igen?